bare dig? Ej, er du stadig vågen? Jeg tror, du sover. Det er fordi, jeg har hørt de her mærkelige lyde rundt i huset, så jeg er bare lidt nysgerrig. Jeg skal bare lige hente mine nøgler. Ej, det er helt okay. Hvad skal du? Jeg skal bare lige over og lave nogle lektier. Okay. Helt fint. Okay, men vi ses. Hej. Jo.